Se, vi kan jo alle sammen godt lide at synge herhjemme. Vi er et folk af pællesanger. Statsministeren kan også lide at synge. Jeg kan også lide at høre ham synge. Jeg kan prøve at bedre lide at høre ham synge. Jeg kan lide at høre ham tale. Det kommer måske af, at man ved at sang, det er noget, der hører op. Som sagt, så er det en fællesang, og jeg vil bede dem ikke synge med. De kan ikke melodien, og så vil det bare virke irriterende for mig. Tag til bakken ud, en svip fra byens hule. Man får lutret sindet der, bag hyld og hyld. Mange glade par får pippet fra små fugle, til at mande mindet frem om fjern idyl. Ømt et blik hun sender ham, men disse blikke, helst han vil, vi kender ham kun se i løn. Denne vin han ejer, ville han nok ikke bytte med en bajader og nok så skøn. Det var jo dejligt, Lars, ikke? Det falder en lille smule langt ud, vil jeg sige, men dejligt det er det. Men jeg synes nok, i tider som vore, hvor det gælder om at forkorte arbejdstiden, der kan man ikke så have sådan nogle lange linjer der, vel? Det er træt og unødigt. Jeg sagde til forfatteren, at han skulle prøve på at finde på noget andet. Så siger han, at man kunne synge teksten på melodien i en kælder sort som kul. Der skal man kun synge halvdelen af hver linje. Det går jo hurtigere. Skal vi lige tage og prøve det? Tag til bakken uden svip. Man får lutret sindet. Mange glade bak for pip til at mande mindet. Ømte blik hun sælger ham. Helst han vil, vi kender ham. Denne vidt han ejer. Bytte med en bajer. Jamen, det gør nemlig en helt anden og dybere mening, ikke? Og så gik det dejligt hurtigt. Det er det, jeg så tit har tænkt på, det med at forkorte arbejdstiden. Hvis vi bare alle sammen kunne nå så vidt, så vi kunne halvere vores arbejdstid, så kunne vi påtage os 2 jobs, så kunne vi måske leve af det, ikke? Nu kommer alle vers. Hist i græsset hviler fuglehamler Møller med sin viver søn, og snart han døs i bliver. Jeres malkorv er alt fyldt med kolde øller, men den lokker hjorten og med stort gevir. Roder den i maden, livligt konen smutter. Øjne til sin søn, ja til sin kærlighed. En gang bliver han sikkert en af flådens gutter. Hvor hun er knald, nu har hun barnet med. Det er lidt vemodigt at tænke på med fuglehandleren der, der ikke kan få en fjer på, fordi han har glemt at få øl med, ikke? Ja, de må undskylde, jeg siger det lige ud, men de virker underlige alspredte dernede. De prøver antageligt på at synge den med den her i en kælder sort som kul. Det dur ikke denne gang, altså. Ja, vi kan godt prøve. Vi kan godt prøve. Hist i græsset hviler fugl med sin viver søn, og deres valgkår er alt fyldt, men den lokker jorden, råder den i maden liv, øjne til sin søn jeg til, en gang bliver han sikkert, hvor hun er glad nu. Se, det er jo det forfærdeligste vrøvl, ikke? Vi kommer ingen vej ind på den måde. Forfatteren sagde, at vi skulle prøve med en anden melodi. Vi skulle prøve med Snart er natten svunden. Der skal man prøve at bruge den sidste halvdel af linjerne. Hvilke skal vi ikke tage på det? Fugle handler møller, snart han døse bliver, fyldt med kolde øller, og med stort gevir. Livlig tonen smutter til sin kærlighed. En af flådens gutter har hun barnet med. Det er nemlig den rigtige, dejlige og vilde dyrehavsstemning, ikke? Fuglehandleren med gevir, og fuglehandleren, der gør, hvad hun kan for ikke at gå i frø. Tredje vers, det er Brissons yndlingsvers, det kan jeg fortælle med det samme. Jeg viste ham, der han var helt vild med det vers, han sagde, at det var et dejligt vers. I var han for øvrigt god, Brisson, hva'? Nej, var han god. Ja, ikke når han synger, men privat, mener jeg.
tænk, han er så god. Jeg ved ikke, om de ved det. Han er så god. Så hver aften, når han har bedt sin aftenbøn, så siger vores herre til ham, jamen Carl, det er da ikke dig, der skal sige tak til mig. Ja, jamen, den er altså autentisk. Jeg har den fra Eberode. Han kender ham. Ja, han kender også Brisson. Det er kilde tid og nattetyste søen. Det er leg med ilden, ville mange tro. Der går sjejken med sin skat ved kildeøen. Hun er skøn og kilden til hans hjerte ro. Hun er ung og hun er blid, og han er bager. Her ved nattergalens lyd de stille står. Dyden er en kvindes bryd, så fin og fager. Han har taget hendes hånd, og hjem de går. Det bryder jeg mig ikke om. Jeg synes, det er helt misvisende, ikke sandt? En ung mand og en ung pige på Dyrholmsbakken en sommernat, der de forelskede hinanden, de går hjem med hinanden i hånden. Jeg siger til forfatteren, han må lave det om. De må lave det om. De må give hinanden et kys. Eller slikt, i hvert fald. Forfatteren sagde, at man kunne prøve med Tordenskjold, han er politisk. Det er kun halvdelen af hver anden linje. Skal vi prøve det? Det er kilde tid og nat. Der går sjejken med sin skat. Hun er ung, og hun er blyg. Dyden er en kvindes bryd. Jeg blev røvet over det ring med det samme, men forfatteren sagde, at hun er fra Fyn. Men så er jeg lynhurtig, så sagde jeg, når hun er fra Fyn, så går det slet ikke, at de kun går hjem med hinanden i hånden. For på Fyn, der siger pigerne, natten er vores egen. Jeg ved ikke, om de ved, hvad mændene i Jylland siger til det. De siger, det falder svært tilbage på jer selv. Så foreslog forfatteren, at man kunne bruge højt fra træets grønne top. Det er halvdelen af hver linje. Så skulle man få en forklaring, mente han. Jeg har ikke prøvet det selv. Skulle vi tage og prøve det? Det er kilde tid og nat. Det er leg med ilden. Der går sjejken med sin skat. Hun er skøn og kilden. Hun er ung og hun er blyg. Her ved nat og galens lyd. Dyden er en kvindes. Han har taget.